Midt i Helsingørs hjerte ligger Madam Sprunk, hvor tradition møder det moderne. Vores restaurant er et klassisk funderet og samtidig moderne køkken. Vi følger årstiderne og de bedste lokale leverandører. Du kan vælge at spise i restauranten eller få leveret ud af huset, hvor vi også tilbyder frokostordning til din virksomhed. Og i de sene weekendtimer serveres der drinks og cocktails i hyggelig og god atmosfære. Madam Sprunk Hotel tilbyder 37 dejlige, komfortable og velindrettede værelser. Vi garanterer en behagelig overnatning med de bedste betingelser for en god nats søvn. Som noget helt nyt tilbyder vi også faciliteter i forbindelse med selskaber, konferencer og kurser. Kort sagt, vi har lidt af det hele og mere til. Velkommen hos Madam Sprunk.